Og så vil jeg byde hjertelig velkommen til Margit Stora, som er vores sundhedsminister, der kommer til at skyde vores konference i gang. Velkommen. Tak for det. Kan I høre mig? Ja. Kære kollegaer, ærede gæster og venner inden for sygeplejefaget. Det er mig en stor ære og en stor fornøjelse som sundhedsminister og sygeplejerske at få muligheden for at åbne Etikdag på Færøerne for det nordiske sygeplejeetiske råd 2023. Tak for det. Jeg vil også benytte lejligheden til at byde de nordiske gæster velkommen til Færøerne. Jeg håber, at I får et godt ophold her på vores øer. Vejret kan vi ikke gøre noget ved, men det er lunt om ikke andet. Det er med stor glæde, at jeg i dag står her for at tale om et emne, der bærer en dyb betydning for vores arbejde som sygeplejersker, nemlig sprogets uundværlige rolle i etikkens rum i sygeplejen. Jeg kan stadig huske en af de første gange, hvor det blev helt tydeligt for mig, hvor stor sprogets betydning egentlig er for etikkens rum i sygeplejen. Vi skal helt tilbage til 90'erne, hvor jeg som rimelig nyuddannet sygeplejerske skulle på vagt. Det var en aftenvagt, det var koldt og blæsevejr, og jeg var på vej på cykel fra Vandløse ind til Rigshospitalet. Kommet op på afdelingen 50-52, hilste jeg på mine dejlige kollegaer, og vagten begyndte, som den næsten altid gjorde, med at vi fik rapport. Inde på vagtværelset summede af liv og engagement. Og nu er jeg ved at nærme mig oplevelsen. Der var kommet en ny patient tidligere på dagen, og han kom fra Færøerne. Og fordi jeg også kom fra Færøerne, så blev det ofte mig, der blev kontaktperson for færingerne. Selv så synes jeg, at det var en god ordning. Og de færøske patienter, de satte også pris på det. Som de ofte sagde til mig, så var det nemmere at tale og udtrykke sig på færøsk på deres modersmål. Efter rapporten, så læste jeg i journalerne og gjorde mig klar til at møde patienterne. Jeg kan ikke huske, om jeg fik læst alle journalerne igennem, men jeg kan huske den oplevelse og følelse, jeg lige pludselig sad med. I journalen stod der, typisk færøsk patient. Der stod virkelig typisk færøsk patient. Jeg kan huske, at jeg tænkte, kan jeg vide, hvad de mener? Det er nok ikke hudfarven, nok heller ikke hårfarven, eller udseendet. Men hvad kunne det så være? Jo, jeg fik selvfølgelig spurgt om det. Og det drejer sig om kommunikation. Hvordan man kommunikerede, eller hvordan han ikke kommunikerede. Interessant. Typisk færøsk patient. Når vi taler om etik, så taler vi om vores moralske kompas, vores evne til at træffe beslutninger, der ikke blot er baseret på regler og procedurer, men på vores dybeste værdier og hensynet til det enkelte menneskets værdighed. Men hvordan kan vi udtrykke disse værdier og beslutninger uden det rette sprog? Sproget er vores værktøj til at formidle vores intentioner og følelser. Og det er afgørende for, hvordan vores budskab bliver modtaget. I sygeplejen, der handler vores arbejde ikke kun om at administrere medicin og udføre procedurer. Det handler også om at skabe forbindelser til patienten, forstå deres smerte, deres frygt og deres håb. Og denne forbindelse, den opstår igennem kommunikation. Det sprog, som vi bruger til at lytte
og tale med vores patienter. Når vi formår at udtrykke os klart og empatisk, så åbner vi døren til etikken i vores arbejde. Vi viser, at vi respekterer patientens autonomi, at vi anerkender deres rettigheder, og at vi lytter til deres ønsker. Men sprogets betydning for etikkens rum går endnu dybere. Det sprog, vi bruger, det former vores tanker og vores opfattelse af verden omkring os. Når vi beskriver en patient som mere end bare en medicinsk diagnose eller typisk patient, når vi taler om deres drømme, når vi taler om deres familie og deres livshistorie, så udvider vi vores forståelse af deres behov. Der ser vi hele mennesket, og ikke blot symptomerne. Samtidig er det vigtigt at være opmærksom på, hvordan vores ord kan påvirke vores patienter. Et respektfuldt og støttende sprog, det kan give dem håb og tillid til behandlingsforløbet. Omvendt, så kan et nedladende eller uforstående sprog have alvorlige konsekvenser for deres mentale og følelsesmæssige velbefindende. Etik og sprog er to sammenflettede elementer, der former vores tilgang til patientpleje, beslutningstagen og relationer. Gennem historien, der har sygeplejersker stået som vogtere af ikke blot patienternes fysiske velvære, men også deres psykiske og åndelige sundhed. Og det er netop i dette komplekse væv af menneskelig interaktion, at sproget bliver vores stærkeste redskab. Når vi taler om sprogets betydning for etikkens rum i sygeplejen, taler vi ikke blot om kommunikationens tekniske aspekter. Vi taler også om evnen til at forstå og til at blive forstået, til at udtrykke medfølelse og empati, og til at træffe beslutninger, der respekterer individets autonomi og værdighed. Et hvert plejeforløb er en rejse igennem følelser, bekymringer og håb. En rejse, hvor sproget er vores vejleder og vores ledsager. Når vi som sygeplejersker bruger sproget med omhu og præcision, der skaber vi et fundament for tillid og respekt i vores relation til patienterne. Vi tager os tid til at lytte til deres historier, til deres bekymringer og til deres ønsker. Og vi formidler vores viden og rådgivning på en sådan måde, der er forståelig og tilgængelig. Det er igennem dette dialogiske samspil, at vi opbygger et rum, hvor patienterne føler sig set, og hvor patienterne føler sig hørt, og hvor vi kan tage del i deres beslutningsprocesser på en etisk forsvarlig måde. Etikken i sygeplejen, den handler om at handle ud fra grundlæggende principper, som autonomi, ikke skade, velgørenhed og retfærdighed. Disse principper er ikke blot abstrakte begreber, men konkrete retningslinjer for vores daglige praksis. Og her kommer sproget ind som vores værktøj til at navigere imellem disse principper og til at anvende dem i en mangfoldighed af dimensioner. Når vi kommunikerer klart og respektfuldt, så kan vi for eksempel hjælpe en patient med at træffe beslutninger om deres behandling, der er i overensstemmelse med deres egne værdier og ønsker. Men lad os også erkende, at sproget det kan have sine begrænsninger og udfordringer i etikken. Nogle gange så står vi over for sprogbarrierer, hvor vi må arbejde ekstra hårdt for at sikre, at vores budskaber når frem korrekt. Andre gange, der kan vores egne følelser og fordomme farve vores sprog og påvirke vores vurderinger. Derfor er det så vigtigt, at vi som sygeplejersker løbende arbejder med
at udvikle vores sprogkompetencer og refleksionsevner. Vi skal være i stand til at træde tilbage, at undersøge vores egne holdninger og værdisæt, og vurdere, om vores kommunikation er i overensstemmelse med vores etiske forpligtelse. I etikken inden for sygeplejen er det ikke kun vores evne til at kommunikere med patienterne, der er afgørende, men også vores evne til at kommunikere med vores kollegaer og det bredere sundhedsteam. Vi arbejder sjældent alene, og vores beslutninger og handlinger, de påvirker hinanden. Når vi kan udtrykke vores tanker og vores observationer klart og præcist over for vores kollegaer, så opnår vi en sammenhængende og effektiv pleje. Et godt eksempel er situationen omkring fejl og komplikationer eller utilsigtede hændelser. Her er det afgørende, at vi kan beskrive hændelserne objektivt og uden at skabe unødig frygt eller usikkerhed. Det er også en særlig dimension af sprog og etik i forhold til palliativ og end-of-life-pleje. Her handler det ikke blot om at træffe de rigtige beslutninger, medicinske beslutninger, men også om at skabe en rummelig og støttende atmosfære for patienten og for deres pårørende. Sproget, det bliver broen imellem vores ønsker om at lindre smerte og vores respekt for patienternes ønsker om værdighed og kontrol. Det er her, vi skal være mest følsomme og omhyggelige med vores ordvalg, da det er i disse øjeblikke, at sproget virkelig kan give trøst og styrke. I en tid, hvor teknologien udvikler sig med lynets hast, og hvor digitale platforme bliver en større del af vores kommunikation, må vi også overveje, hvordan dette påvirker sprogets rolle i etikkens rum. Selvom virtuel kommunikation kan være praktisk og effektiv, så må vi ikke glemme vigtigheden af den menneskelige kontakt og den nærværende samtale. Når vi anvender teknologi i vores pleje, så skal vi være bevidste om, hvordan det påvirker vores evne til at udtrykke empati og forståelse. Jeg har i løbet af min karriere haft flere forskellige roller, og det at skabe relationer og gøre en forskel, det har fulgt mig og er en vigtig del af mig. For at skabe relationer har sproget afgørende betydning, og det er med sproget, at jeg kan skabe tillid og opbygge respekt. Denne færdighed er ikke kun vigtig i sygeplejen. Den er mindst lige så vigtig i for eksempel politik. Det er dog min oplevelse, at sproget ikke tillægges samme betydning. For mig er det altafgørende dog, fordi med sproget, der skaber jeg et fundament for tillid og for respekt i relationen. Sproget bliver derfor, også i politik, en bro, der forbinder mig med andre politikere og vælgere. I afslutningen af min tale vil jeg gerne opfordre os alle til at fortsætte med at værdsætte og udvikle vores sproglige færdigheder som en integreret del af vores professionelle værktøjskasse. Lad os erkende, at ord har magt. Magt til at helbrede, magt til at trøste, til at informere og til at støtte. Lad os arbejde sammen for at skabe et etisk rum i sygeplejen, hvor sproget er en bro, der forbinder os med patienterne, vores kollegaer og vores samfund som helhed. Tak for ordet, og hermed er etikdagene på Færøerne for det nordiske sygeplejeetiske råd i 2023 åbnet. Tak.